Vores mission er at finde noget godt graffiti i nærheden af skolen. Vi søger efter 6G, og RG kigger på sin GPS. Titus er sulten og vil gerne spise noget frugt på vejen. Nu er Titus meget træt og sidder ned. På trappen. Ja, på trappen. Endelig er vi på 6G. Ina har tabt sit hart. Nu laver hun stor graffiti, og hun er meget hurtig. 6G er et populært sted, og der er meget smukt graffiti på væggen. Mission complete. I think vi er tilbage i skolen. Vi har en god tur. Vi ses.